Har du vasket hænder? Med sæbe? Har du tørret dem? Hvad? Kun grøntsager. Hvem har bestilt kun grøntsager? Det har jeg. Nå, skal vi tale om det? Og hvad? Elefanten i rummet. Hvad var en elefant? Mors nye job. Lad os få rettet den store misforståelse nu. Hjælp mig med at få superheltene tilbage. Vi skal have ændret folks opfattelse af superhelte. Og til det er Elastipin den bedste. Bedre end mig? Jeg vil med mors nye job. Hej, hej, skat. Jeg passer børnene. Ikke noget problem. Man skal gøre det på, far. De siger, vi skal gøre det sådan her. Jeg kender ikke den måde. Hvorfor laver de op på matematik? Matematik jamen, er, okay, er matematik! Hallo? Hej, skat. Er børnene okay? De har det fint. Er hun ved at få pubertæn? Og Jack-Jack? Han er helt på toppen. Hvad i al... Nam, nam, kæde. Det er for vildt. Kæde. Wow, okay. Det der er syret. Til sommer. Det er helt skørt, ikke? For at hjælpe min familie må jeg forlade dem, og for at ændre loven må jeg bryde dem. Jamen, du gør det jo for, at vores børn selv skal kunne vælge. Tusind tak, unge mand. Er det tid til igen? At være utrolig. Snart i antændelse. Hvad betyder det? Ah! Det betyder ild, Bob. Disney Pixar. Det utrolige to. Skærmhackeren afbryder dette program med en vigtig meddelelse. Gør dig klar. Det kan godt blive vildt. Jeg er der lige om lidt. Hvor er du om lidt? Du må hellere være tilbage om lidt. Kommer i biografen